kommer det helt op for... Ja, det kommer helt op for Damvejen. Nu kommer det her. Og så løber det her. Ja. Og nu krydser det. Så ser rød farvestof. Nu løber det over vejen. Ind på vores... Lige ind på årsvæggen 267. Det tager nok lidt tid, før vi kan se det derude, hvor det lige akkurat kommer ud henne. Nå, men nu er det på vej over vejen. Ja, ja. Det må være bedre Her ser man tydeligt den røde farve, hvordan vandet løber over vejen. Lige ned på vores grav.